Ja, og nu er skabene rykket ned herovre. I mit køkken. Jeg glæder mig bare til, at det bliver lavet, og det er bare i orden. Så har jeg fået sådan noget mottegulv, sådan noget til CrossFit, og der er i træningscentre og sådan noget. Og herovre, der bliver også rykket op. Og hele loftet her. Og nu er Jimmy oppe og kravle, og han skal til at sætte en præsending op. Det er så en af mine træningstårne her. Og det er også det der mottegulv. Og så er der blevet sat gipsplader her. De skal op og isolere, og der er hul i taget, det derfor, der bliver med regn ind. Jeg glæder mig bare til at få støvsuget og få fjernet alt det støv, og nu har vi kommet fugten til livs. Stort set, i hvert fald det meste af det. Ligesom et indgreb, kraften har vi fået skåret væk. Jeg glæder mig bare til at fucking få gang i det her. Så der kan komme liv og glæde deraf. Igen. Og brusekabinen, den har vi også sat op nu. Er den tæt? Jeg har købt 2 nye brusekabiner. Og den ene, den har jeg sat op i 2,5 år. Det virker ikke på grund af en eller anden pakning. Så den har vi koblet fra 2 gange. Så det vil sige, 3 gange har vi sat den anden op. Uden held. Altså jo, jeg kunne godt gå i bad og sådan noget, men der bliver ved med at sive vand ud nu. Siver der ikke vand ud mere. Så ser jeg Danser med Ulve. Jeg har set den med engelsk undertekst, og nu ser jeg den med tyrkisk undertekst. For anden gang. Min soveværelse her. Også de der rå trappeklædninger. Og mit gamle skæg har jeg hængt op der med en lykkeamulet. En lykkeamulet her med hul. Sådan ser det ud her med mig på første salen i beboelsesafsnittet nu. Men bare vent, jeg skal nok få styr på det, så det bare bliver... Ik? Og det er mit elgeskin her. Mosaik. Og et OLED. Det er bedre end QLED. Eller det er i hvert fald den bedste, at jeg har fået. En... Hvad hedder de der versioner der, der har været brugt? En demo-version. Det er derfor, jeg fik den til under halv pris. Nej, ikke helt, hvad var det? Det var, det kostede 7900 for ny, og jeg fik den til 4200, så det er ikke helt. Og her, der har jeg fået en ny vandbeholder op, og der er bare stået droppet 4,5 måneder sådan der. Der er bare kommet svamp og alt muligt, så rotelon. Jeg glæder mig til at fucking fjerne det der klamme lort, der er så fugtigt, der var tusser indendørs. Ja, hun hænger der. Jeg skal nok få styr på det, bare vent og se. Jeg åbner en fed klub her. Ja, så kan jeg lave en live, eller... Jimmy der. Gå lige over til flagenskjoldmanden herovre. Han har... fucking besøg i dag, tror jeg, der holder 2 biler ved min nabo, flagskjoldmanden, ham der har parteret Mia. Det må være hans slægtninge, der er derovre. Fed nabo, jeg havde 14 dage, havde jeg teknisk, retsteknisk telt op her. Retsteknisk telt. Og... journalisthelt med projektør og lygter 10, 12, 14 dage og masser ivrige og nysgerrige fra lokalbefolkningen, der stod her og mobbede og skulede og kiggede, så jeg blev nødt til at have med nedrullede vindue, nedrullede mørklægningsgardiner. Det er så flagenskjoldmanden, han har puttet hende vist i et syrebad her først. Jeg tror, han har slået hende i lov i Hammerbakker. Og så bagefter, så har han
parteret hende, efter han prøvede at putte hende i en syrebad uden skisser, og så har han prøvet at partere hende. Og så har jeg hørt noget om, han har puttet hende i en flismaskine. Det er så nogle andre, der benægter. Det er Jimmy, der sagde, at hun har røget i en flismaskine og spredt ud over Dronning Lunds Storskov, derude, hvor der ikke er signal. Jeg prøver at lave en live deroppefra, hvis jeg kan få lov til at komme op, så kan vi se Flagenskjold fra en anden vinkel.